og velkommen til. I dag der er vi simpelthen inde i Creative Lobbyen igen her på en tørstation. Vi skal spille noget Creative, og det gjorde jeg også lige her for lidt tid siden, hvor jeg spillede noget Troll Escape sammen med Isco. Som en lille serie, jeg venter altid på, at der kommer en nyt map, fordi jeg kan virkelig godt lide de maps, jeg synes, de er mega sjove. Men i dag der skal vi finde noget andet. Hvad præcis bliver, det må jeg lige kigge lidt nærmere på. Jeg ved det ikke helt præcis endnu. Jeg tænker, om skal noget Defon, noget Escape, jeg ved det ikke. Det finder vi ud af. Vi går i gang, så vil jeg dog lige sige rigtig, rigtig mange tak, fordi her på det sidste, kan man komme herop, det kan man ikke, nej. Der har jeg fået rigtig, rigtig mange visninger. Der er rigtig mange nye, der begynder at se med, så tusind tak. Jeg er glad for, at jeg har folk gider at se med. Jeg synes, det er mega fedt. Hvis du ikke er subscribet, så må du også gerne gøre det. Det vil jeg sætte kæmpe stor pris på. Og eventuelt like videoen, det vil jeg også være glad for. Men ja, en lille snak ud over det er, at det kan godt være, at det kommer lidt mere creative igen her på det, her for den næste tid, fordi der sker ikke så meget i spillet lige nu. Der var det der event, det var fedt nok, det var ikke så meget, der gad optage, fordi altså jo, det var så fedt nok, det vidste ikke, det ville blive. Musikken var ikke lige så meget dansk, var ikke rigtig noget for mig, men det visuelle var mega fedt, jeg kunne virkelig godt lide det. Men så igen alt det med copyright, og det var noget, man må vist godt uploade det, men så skulle man fjerne det igen efter en måned eller sådan noget, jeg ved ikke, hvordan det fungerede helt præcis. Så det droppede vi. Jeg har set eventet dog, det var mega fedt, jeg tror også mange af jer har set det. Hvad synes I om det? Jeg kan godt lide det, som sagt, visuelt mega fedt. Musikken, ikke lige min smag, sådan er det jo. Som sagt, Creative kommer lidt mere af, fordi jeg ved ikke lige, hvad jeg skal lave. Jeg vil gerne lave nogle challenges, men på grund af alt det der med skill-based matchmaking, så fungerer det bare ikke rigtigt. Jeg kan godt tænke mig at spille på controller, lave en challenge ud med det, for det gjorde jeg for lang tid siden, det var meget skægt. Men med skill-based matchmaking, med tryhards i hver eneste fight, og altså, der fungerer det bare ikke. Også at man kan læse på en controller, så når jeg ikke kan finde ud af det i forvejen, så ja, det fungerer ikke. Så det må jeg lige vente og se, hvad jeg kommer til at gøre med. Det fungerer lidt bedre i squads, da det er ikke så højt, det er skill-based matchmaking. Hvis vi kan samle det hele hold, så kunne det godt være. Ellers kunne I have nogle idéer. Det kan også være, at I har nogle idéer til skins. For det er det, jeg har faktisk tænkt på, fordi jeg kan rigtig godt lide skins. Jeg ved ikke hvorfor, det kan jeg i alle spil. Har I nogle gode idéer til, hvad jeg skal have på? Er sådan en kombination af backling og skin og pickaxe og rap og sådan ting. Og hvis I ikke ved, hvad jeg har, så kan I gå tilbage i min kanal. Jeg kan også, hvis jeg husker, det ligger en link i beskrivelsen til en video, hvor I kan se, hvad sådan ting jeg har. Så jeg har selvfølgelig fået lidt siden, men det er ikke meget. Fordi jeg skår lidt ned for mit forbrugsskins. Nok også god idé. Jeg har brugt alt for mange penge på det her spil. Men vi finder et eller andet, og så må vi lige se hvordan og hvorledes. Hvad er det her for noget? Kommer der sådan en andre spillere i sådan en minigame eller hvad? Det gør jeg sgu. Goddag med dig. Og juletræ kommer der, og sådan en der, og juletræ mere, og det... Ej, hvor nice. Hvad står der her? Så får man point. Det er sådan alle mod alle, hvor man skal konkurrere, eller hvad? What? Jeg vidste ikke, at der var en ting, det her. Det er mega nice. Tror jeg, nu ved jeg nu ikke prøvet endnu, men altså, det lyder da fedt. Okay, what the... Okay, så skal jeg have fat i... Fisk. Åh, hey, wait, det er for dårligt det her jo. Skal man spise den, eller hvad? Kan jeg spise den? Nej, skal jeg. Okay. Ja, okay, fair nok. Jeg spiser bare nogle fisk her, for mig og mig. Det er min fisk, det der. Det er min fisk. Min fisk. Nej, jeg skal måske bare spise. Åh, shit. Okay, man skal spise mange jo. Fuck, det går hurtigt nu. Åh, nej. Jeg kan ikke have noget at spise dem, så hurtigt går det. Ej, fjerde plads. Nej, det er løgn. Der fik jeg ikke nogen point. Okay. Nu forstår jeg lidt, hvad det går ud på. Men så er der vel flere. Okay, man skal danse der i 10 sekunder. Okay. Okay, på den måde. Okay. Nej. Oh my god, det er jo ikke dem der. Wait. Fucking no. Nej, det er allerede, der har klaret det. Hallo. Nej, det er for meget.
Mad, fik jeg nogle point? Ah, men altså, jeg fik 0. Okay, jeg fik 0. Okay. Hvor er jeg død? Hvordan døde jeg? Kan man skyde hinanden? Jeg har misforstået et eller andet, det har jeg måske. Jeg forstod ikke, hvad det gik ud på det der. Hvordan fan? Ah! Oh, fuck it. Okay, det er okay. Det er ligesom, der er nogen, der har prøvet det her mere end mig. Men jeg har allerede klaret den. Hvad fanden er det her for noget, mand? Det kan jeg også. Det er mig. Fjerde plads! Det er som det skete før nu. Det, altså... Hvorfor dør jeg? Nå, det er fordi, når man kommer op og klarer den. Jeg fik et point. Jeg fik tredje plads, tror jeg. Jeg får tæsk af ham der. Det er en anonymus. For selvfølgelig er det en anonymus. Nå, han skal svømme. Okay. Yes. Nej, hallo. Spil, kunne du virke eventuelt? Man kan støde i det, okay. Ja, det gjorde jeg også. Nej, man fortsætter, okay. Okay. Hallo! Nå, så skal man... Ah, det er et nyt level. Ah. Okay, det går ikke så godt, det her. Det indrømmer jeg gerne. Ja. Oh. Op. Oh my god. Hvorfor døde jeg? Hvorfor dør jeg? Det er jo bro... Hallo, hvorfor dør jeg? Stupid game, man. Og man skal finde æg. Okay. Okay, påskeæg. Du kan godt komme væk. Det er min, den der. Det er min. Det er min. Det er min. Okay, man kan godt... Okay. Oh my god, jeg er dum. Og man kan grieve hinanden. Okay, what? Man kan godt sådan... Oh. Det ved jeg ikke, om der hjælper mig overhovedet, det tror jeg ikke, det gør. Fish stick. Hvordan får man de forskellige ting der? Hold da, kan man... Nej. Dø. Okay, så man... Der er en allerede fået 10... Hallo! Hold de hacker, du skal væk. Væk med dig. Ja. Yeah. Jamen, jeg er ked af det. Mangler én mere. Ja, det kan jeg godt. Yeet. Ja. Tag sådan. Får jeg virkelig en tredje plads igen? Ja, en fjerde plads igen. Jeg fik et point. Ja, det er lort til det her. Back to hop, jeg kan fortælle, at det er den... Ja, yeah, jeg vandt. Jeg har aldrig skrevet, jeg vandt. Nemt. Ah, kan vi prøve lige igen? Vi prøver lige igen. Det kan jeg godt, det her. Ja, så er der sådan nogle sådan forskellige. Og vi prøver lige det her party mania igen. Det er faktisk meget grineren. Vi forstår lidt, hvad det går ud på. Sådan! Okay, nu kan jeg godt finde det her. Okay, hvad er første minigame? Den kan jeg... Nej, okay, nu skal jeg bare ikke dø den her gang. Kunne det være... Kunne de hjælpe på det, måske? Ja. Ja. Yeah. Yes. Det er meget bedre end sidste her. Yeet. Og yeet. Og ikke dig. Ikke dø. Ikke dø. Ikke. Er du død igen? Er der sådan nogle ting, der dræber en måske? Ah. Det tror jeg. Nu skal jeg se, hvad gør ham der. Han failede også gevaldigt. Okay. Jeg tror, der er nogle ting, man ikke må ramme, som dræber en direkte. Skal jeg ham? Nej, det kan jeg ikke se. Hvor? Ja, du skal den der vej med. Den der vej skal du. Hvor skal man ikke? Jo, det skal man. Han er meget forvirret. Ja, ja. Ej, det er også lidt forvirrende, det kan jeg også se. Jeg vandt! Jeg kom længst, åbenbart. Fair nok. Okay. Okay, det er jeg ikke stolt af, at jeg vandt på den der. Og så skal man... Ah, oh wait.
Nå. På det, okay, ja. Jeg troede, den kan starte skiftet til gul, og man så bare skulle stoppe. Den er tabt, den her. Jeg har tabt alligevel, så jeg bevæger mig. Ja, det går ikke rigtig så godt, det her. Ved du hvad, mate? Vi hygger bare her, gør vi. Og den viser du bare selv, okay. Ej, hvad er det her for noget? Hvor er han henne? Ej. Der rammer der den der. Ja, tak. Tak. For helvede, Frenzy. Okay, jeg går på sin plads. Ja, det var ikke så godt, det der. Okay. Det kan godt være bedre. Kom on, Toen, pas på! Nå, okay, så er der sådan en timer på den måde. Okay. Ja, jeg kom så Freddy. Ja, Frenzy. Ej, der bliver han smidt. Den rammer den der. Det er heller ikke der at kigge på. jeg fik stadig ingenting. Jeg er dårlig. Men man skal også bare spille for at komme langt. Man skal sådan ikke nakke folk. Wait, den har vi haft i den her game også. Man kan sige, sammen kan godt være der. Okay. Så står vi lige her og kigger. Der er et eller andet, der nakker mig. Nu går vi sådan her. Når det er målstregen. Nu står vi op for... Nu fik jeg ikke så mange point, for jeg står op og kiggede. Så giver det jo mening. Jeg tror, det er... den har I så mærkeligt. Okay, så giver det mening. Der fik jeg sådan en anden plads, fordi jeg valgte at stoppe op og kigge. Det er lidt uheldigt. Anden plads indtil videre. Og det var runde... Er det her sidste runde? Eller er det runde 4? Det er runde 5. Okay, sidste runde. Sådan Simon siger. Det er den her, ikke? Det må det være. Er det ikke den? Så det er selvfølgelig uheldigt. Det kan jeg godt se. Ej, det lignede godt nok den. Nå, okay. Jeg er farveblind. Good to know. Nå, den er mere blå. Det kan jeg faktisk godt se nu. Jeg synes bare overhovedet ikke, det lignede den der, men aha. Og hvis den ligner siden af den, men ikke det øv. Så jeg bliver ved til at vinde. Så må jeg sidde her i et par timer med det. Og jeg er så dårlig. Det er min egen skyld. Okay, hvad skal vi gøre til at starte med? Jeg er i en storm. Hvad fanden er for noget? Fly explosives. Wait, what the fuck? Okay. Voldsomt. Så der skal jeg... Man skal egentlig bare gemme sig lidt, faktisk. Yeesh. Du kan godt lade være med det der, kan du. For helvede. Åh, shit. Hvor er den sidste? Nej. Er jeg ikke død nu? Wait. Gå ud der! Ja. Okay. Det vil nu være god til det der. Han elsker på den der quad launcher. Den hedder quad launcher, den hedder... Hvad fanden hedder den? Proximity mine, yes. Det bugger jo slet ikke det her, kan man sige. Sådan der, we back. Okay, Econ. Nu den har jeg... Nu ved jeg, hvad man skal. Start lige med det æg der. Og så får man noget, skal man lige huske. Go away, bitches. Den her vil også gerne. Jeg godt, man skal bruge dem til at hjælpe sig selv frem for at prøve at... Det var ikke meningen. Du kan godt lade være. Bitch. Ja, jeg stadig godt samle den her op. Det hjælper ikke noget. Den er faktisk ret useless, den der. Yeet! Kønne på toppen. Lo. Kæft, jeg er ro.
To sejre. Kom så. Keep going. Keep going. Ja, hvad skal vi nu? Vi skal dodgeball. Okay. Dodgeball. Oh, okay. På den måde. Så man skal egentlig bare dodge dem der. Bare der er selvfølgelig fire. Kan man slå dem rundt? Oh shit. Man kan slå til dem, så folk kan begynde at... Oh, fuck. Ja, yeah. Okay. Det må jeg indrømme. Det var ikke lige mig. Jeg fik stadig point. Fair nok. Åh nej, den er ikke god til den her. Okay. Go. Så er det med at satse med det gule. Ja, der satte jeg forkert. Men der var rigtig mange, der blev tilbudt. Yeah da! Ej, der var en, der blev stadigvæk. Pis. Den bokker rigtig meget. Go. Så man bare har nogle dårlige modstandere, så er man pludselig rigtig god. Du skal ikke bevæge dig, ven. Jamen, det er fint, du kan danse. Du har jo tabt. Ja. Hvad er den eneste, der klarede dem? Det er også træls. Skide godt, det her, mand. Det er mig. Kønne på toppen. Det elsker vi at se. Okay. Skal vi bare catch fish? Every Fortnite game with skill-based matchmaking be like. Og vi skal ikke tage dem alle sammen. Hallo. Jeg skal også have. Go. Jeg er simpelthen en true party maniac. Det kan jeg godt fortælle. Jeg har kæft en overbevisende sejr. Man kan næsten lægge alle deres point sammen, og så er jeg stadig vundet. Ej, det var godt. Det var en god endelig slutte af på. Det er faktisk meget fedt. Jeg kan godt lide det. Det er lidt sjovt. Ej, det er nice. Det kan være, jeg skal prøve det en anden gang. Men det kan være, der kommer andre slagser. Jeg glemte lige at kigge. Ja, jeg så godt, hvad det ellers var, selvfølgelig. Der var lidt. Ja, det er forskelligt. Ej, det kunne være meget grine. Det kunne faktisk være sjovt at prøve at spille sådan med nogle andre. Altså nogle, dem jeg kender. Og have dem med. Det tror jeg kunne være rigtig grinerne. Fordi... Det minder lidt om sådan, jeg har ikke spillet meget Minecraft, men jeg har alligevel spillet sådan noget, der hedder Party... Nej, hvad hedder det? Party Games, så er det bare det. Inde på Hypixel, tror jeg det hedder. Hvor man sådan skulle rundt og lave nogle forskellige ting. Og det kunne jeg også godt lide. Det kan jeg også godt lide. Det er hyggeligt. Det er det altså. Så ja, nok ikke verdens længste video. Det er nok klippet meget sådan lidt sammen. Lidt, ja, lidt random her og der. Fordi, ja, der sker meget hele tiden. Så det er måske her klip. Jeg ved ikke, hvad jeg prøver at sige. Det er nok ikke verdens længste video, men det håber jeg da okay. Og som sagt, hvis I har nogle idéer til ting, jeg kan lave sådan i fremtiden, enten creative, eller måske noget custom, som Bimse nogle gange holder, jeg skal med til, hvis I har nogle gode idéer der, eller bare sådan challenges eller et eller andet, så skriv det ned i kommentarerne, så skal jeg nok lige kigge lidt på det, og så se, om jeg kan finde et eller andet interessant til en anden gang. Men ja, tak fordi I så med på den her video. Hvis du kunne lide den, må jeg meget gerne smide en like, og eventuelt abonnere på kanalen, det vil så kæmpe stor pris på. Så ja, jeg tror, det er det, der at sige. Kan I have det rigtig godt? Farvel.